Velkommen til denne lille video, hvor vi prøver at se lidt på spørgsmål om evangeliernes troværdighed. Vi har evangelierne nu, men spørgsmål er de grundlæggende troværdige? Og der skulle se på 4 ting. Deres datering, det er de øjenvidneberetninger, det er skrevet i en jødisk kontekst, og deres forhold til Paulus, det bekræfter grundlæggende evangeliernes troværdighed. For det første, deres datering. De fleste dage vil datere evangelierne mellem 50 og 100, og det vil sige mellem 20 og 60 år efter, at begivenhederne er fundet sted. Og det betyder, at der er en relativt lille afstand mellem evangeliernes nedskrivelse og de ting, de skriver om. Det er faktisk, jeg ved godt, det lyder meget lang tid i forhold til i dag, men i forhold til historieskrivning i antikken, der er det ikke særlig lang tid. Så dateringen taler for deres troværdighed. Dernæst, så fremstår de som åndeberetninger. Når man læser indledningen til Lukas evangeliet, så er det helt tydeligt, at Lukas han understreger, at han skriver på baggrund af åndeberetninger. Johannes gør det samme, så der er altså en connection mellem dem, der skriver, og så dem, der har set, hvad der foregik. For det tredje er det tydeligt, at evangelierne vidner om en kontekst i det første århundredes jødedom i Israel. En af de måder, man kan se det på, det er, at de navne, der bliver brugt blandt jøderne i det første århundrede, var forskellige alt efter, om man boede i Israel, eller man boede i Egypten, eller man boede i Rom. Og der er det ret tydeligt, at evangelierne passer ind i beskrivelsen af Israels navne i det første århundrede. Vi møder Judas, vi møder Johannes, vi møder Jakob, og det var alle sammen standardnavne. Og nogle af de personer, vi har fra det nye testamente, der har dobbeltnavne. For eksempel Judas Iskariot er et af dem. Jakob Zebedeus sønnen, Johannes Zebedeus, eller Jakobs bror. Det var navne, der var normale at bruge og meget udbredt at bruge, og derfor så gav man dem et tilnavn, for at man kunne skille dem fra hinanden. Og der passer de navne, man brugte i det første århundrede mest, det var sådan nogle af de navne, hvor man møder tilnavne i det nye testamente. Det er jo derfor, vi har Maria Magdalene for eksempel, og Maria, eller den anden Maria, og vi har Maria Jesu mor. Kom ned og kigger, så man ser, at Maria var et meget anvendt navn i det første århundrede, og derfor så får de altså det her tilnavn, for at man kan skelne dem fra hinanden. For det 4, så den grundlæggende beretning om Jesus, altså at han lider, han dør, han opstår, han har disciple, han har en bror. Den grundlæggende beretning, den kan vi faktisk finde i Paulus' breve. Så Paulus' breve er med til at bekræfte og underbygge, at evangeliernes grundlæggende troværdighed er høj.